selvfølgelig for at støtte Solibat, støtte den gode sag, som vi står for. Jeg synes, at det er ret unikt, at man er over hele verden på det her tidspunkt samles og gør nøjagtigt det samme. Det kan jeg rigtig godt lide. Jeg synes, det er en rigtig fed ting at kombinere badminton, som vi gør. Der skal jeg selvfølgelig være. Hvad siger du til, at der er så mange, der har valgt at møde op i dag? Det er rigtig fint. Og lad os se det som en start, og så håber på, at næste år så kommer der flere og flere og flere, så vi fylder den her plads om 5 år. Det må være målet. Jeg synes, det gik rigtig godt. Jeg var rigtig glad for at se så mange mennesker. Ja, jeg synes, det var en stor succes, og det var rigtig sjovt at være med til. Det synes jeg virkelig. Tror du, vi kan lave noget lignende om et års tid, og tror du, vi kan samle endnu flere mennesker? Ja, jeg tror, det bliver endnu bedre næste år. Jeg vil tro, at med den erfaring, vi har nu i, hvordan vi skal arrangere det, så kan vi nok lokke endnu flere mennesker herind, selvom jeg faktisk var meget tilfreds med fremtiden i år. Sjovt. Det er en god idé, specielt hvis det kan hjælpe et velgørende formål. Hvem har I mødt af danske badmintonspillere i dag? Peter Gade og Jan og hvor spiller I selv badminton henne? Humbæk. Kunne I finde på at komme igen næste år, hvis vi lavede en flashbob med til? Jeg vil helt sikkert godt. Okay, tak skal I have. Jeg er så ikke det her.